Alle har en individuel løbestil, og det er vigtigt at kende sin egen løbestil for at undgå skader og få den bedste oplevelse, når man løber. Når du løber, og din fod rammer jorden, bøjer svangen nedad for at dæmpe stødet og hjælpe balancen. Samtidig ruller anklen en smule indad for at kompensere. Denne bevægelse kaldes pronering. De fleste mennesker pronerer i en eller anden grad, nogen mere end andre. Hvor meget man pronerer, kan opdeles i tre hovedkategorier. Neutral, overpronering og underpronering, også kaldet supinering. I den neutrale stilling ruller foden og anklen kun en smule indad. Her fordeles kropsvægten lige ned gennem benet, og kraften ved sammenstødet med jorden absorberes bedst muligt af din fod. Det giver også det mest effektive løb, når du sætter af fra jorden. Ved overpronering ruller foden og anklen noget længere ind, fordi svangen flader mere ud. Det gør det sværere for foden at absorbere kræfterne, og dit løb bliver mindre effektivt. Den ujævne belastning giver også en højere risiko for løberelaterede skader. Overpronering kan være alt fra mild til meget svær. Underpronering, som også kaldes supinering, er ret sjælden. Som man kan se, har underpronerende løbere en tendens til, at anklen ruller ud af, når foden rammer jorden. Ligesom med underpronering giver det en højere belastning af foden og benet, og løbestilen bliver mindre effektiv. Du kan også selv finde ud af din løbestil med en vandtest. Dyp din fod i vand og lav et aftryk af foden på en overflade, hvor du nemt kan se det. Hvis du kan se et aftryk, hvor halvdelen af svangen er synlig, så pronerer du sandsynligvis normalt. Hvis du kun kan se hælen og den forreste del af fodballen, pronerer du nok også normalt, men der er en lille chance for, at du underpronerer. Hvis du kan se næsten hele foden, er du det, man kalder platfodet, og så er der en god chance for, at du overpronerer. Men husk på, at testen kun er vejledende. Det bedste er at få lavet en løbestilsanalyse hos en fysioterapeut.